Hvad så alle sammen? I dag så vil jeg vise jer, hvor at Not H-Chom er henne. Den her. Så ja. Så skal bare følge efter mig. Gå i trash-området. Og så kan jeg gå bag det her hus. Og så er der sådan en ting, man kan gå ind af her. Og så er der så din skærm, der skal du så holde ind i. Eller hoppe ind i. Og så kommer du ind på sådan en computer. Så skal du allerførst, ja, hvis ikke du er connected til internettet, så skal du i hvert fald lige trykke connect. Så går du ind på den her. Og så, ja, så skal du bare skrive det her ind på pausevideoen. Og så enter. Sådan der. Så klikker du bare. Så ja, sådan får man ham. Meget enkelt faktisk. Ja, vi ses. Farvel.